Hej, og velkommen tilbage til endnu mere FIFA. Ja, jeg tænker, vi bare tager en kamp mere, som altid, så ja. Lad os tage en kamp ude mod Millwall. Jesus, that's a big one. Tag den gule trøje i stedet for, den giver bedre lige en måde. Og så Gesteta igen. Selvfølgelig er Gesteta igen. Og hvorfor skal det regne? Jeg hader regn. Og jo, jeg kunne godt bare gå ind og ændre det, men... Arena skær, hvad skal man kalde det? Solen skinner sgu da, det regner sgu da ikke. Nå, så regner det pludselig bare. Solen skinner sgu da. Lortespil, man. Ah, kunne være, man lige kunne få et straf, med der. Uff. Guy gay, what? No man gay. Gregory. Så. Præcis. Så ro på, ro på, ro på. Sullivan, ro på. Satans. Jeg gjorde ikke noget dommer. Kunne jeg aldrig finde på. Så. Nu gider jeg heller ikke løbe mere lige nu. Godt lavet, Gesteta. I'm sure the hosts are really determined to it's a quick break. Corner here. Dribbling Kusen, nice. Alan, what do you think about his form recently? Been struggling, hasn't he? It's not the kind of form that we've become accustomed to with this lad. I don't know what's going on. Why do I even fucking bother? To O'Sullivan. Ben Marshall. Awesome. Et mål i hver kamp, tre kampe i træk. Det er sgu da meget godt. Så længe jeg bare fortsætter med at få scoret flere mål i modstanderen, så er jeg glad. Selvom jeg vil sige, jeg tvivler lidt på, at vi vinder FA Cup'en. Det ref! Tak. Lad os se, hvad han finder på af dumme ting. Nu, jeg gider ikke kalde på det nu, bare fordi jeg godt kan se, hvad han selv finder på. Oi! Er han QBR? Det er sgu QBR. Det er den nye, min nye hjælp. Hvem fanden er det? URR. Hvem fanden er over? Hvem fanden spiller han? Det er vores højre bak. Oh. Nice navn, dog. Jeg kan godt lide hans navn. Bradley, Old MacDonald had a farm. De obstruktede mig fandme ref. Det er ikke fair, ref. Så lever du bare ellers bare i stedet. Satans. Sullivan for helvede. Tag dig sammen, Deus. Godt. Og så hold op med at skyde den væk. Hjem med den, så hvis du ikke ved, hvad du skal.
Giv stedet for helvede, kan du så komme onside? Jesus. Godt det der. Åh, for helvede din store kulde. Interessant. Interessant idé at prøve at gøre det på Montoya, det må jeg sige. Åh, hvis han har fået den der med. Åh, Bradley Orr. Nice, nice, nice. Fedt, fedt. Kom nu, drenge. Vi skal lige have scoret mere end to mål denne gang. Nu skal vi gøre op for alle de andre dårlige kampe. Godt lavet det der. Mål. Hvordan kan det være målspark? Det er sgu da blokket, kan man se, mand. Og nu holder du kraft af, hvad du gør. Lorte ref. Hvad sker der for? Jeg bare bliver med at vælge den forkerte vej hele tiden. Score. Gæstede for helvede. Hvordan kan du score på den der, mand? Du står perfekt til den. Du skal bare kigge på den for helvede. Jesus Christ, altså. Kæft en kæmpe bøs. Hvis, altså, hvis det var mig, der var mand af den her klub, ville jeg kraftigt fyre den bøs. Jeg skulle lige så langt, jeg kunne blive med at løbe rundt med den der. Jeg har haft nogle problemer med, at en eller anden grund har alle mine spillere, om det har været Ultimate Team eller her, eller hvad fanden der har været henne. Så min spiller bare ikke gider at, hvad hedder det, lave fake shots. Så derfor jeg bare lige nu prøver jeg bare lige køre dem ordentligt, så det vil sige, at jeg har spillet uden fake shots siden så lang tid. Og jeg har stort ikke spillet, jeg har næsten ikke spillet særlig meget FIFA nogensinde jo. Ja, så derfor så er det derfor, jeg ligger og laver en masse fake shots nu, fordi nu har jeg endelig fået det lort til at virke ordentligt. Gregory, kom så. Dræb ham. Hype. Kill him. Godt til, min spiller han er lidt træt nu. Hold nu kæft med at kalde ham gay hele tiden. Det er synd for ham. Han kan ikke gøre for det. Godt det der. Kom så hændelig op, men afsted, så kører vi. Så Jørgen. It's another corner for Blackburn Rovers. Nej, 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 nej. Nu skal du ikke spille den her ud. Nu har de jo altid stillet sig ud for helvede, altså. Ja, sådan kunne du også gøre det jo. Hallo mand, der er en skadet spiller altså. Nu må jeg lige stoppe spillet, dommer. Det er kun mig, der går med at fortsætte. Godt det der, Conway. Right center mid. Shit. Free kick. Godt ref. Og et gul. Tak, fordi du endelig bare holder lidt med os, ja. Ud med Gestede, ja tak. Ja, det var sådan sikkert nok ikke der, du ikke skulle lægge den, jo. Store gorilla. Så er det en Varne i stedet for Gestede. Ej, hold nu op! Jeg var meget hellere Nicky Bille ind. Meget bedre, jeg ved, jeg har hørt det navn et sted.
før. Det ved de, når jeg har hørt det. Jeg ved, jeg har hørt Nicky Bille eller noget sted for. Men lige på, tager mig sammen til at gå ind på Google og lige finde ud af det. Varme for helvede. Beavers. Tak for det, Edwards. Satans. Low. Now O'Connor. Du skal ikke løbe væk derinde fra, for helvede altså. Varney, din store bøs. Why do I fucking even bother with him? Simpelthen, det ville være fantastisk, hvis jeg kunne få lov til at sige til min manager, hvem jeg gider her på mit hold, og hvem jeg ikke gider her. Og ja, jeg vil våge påstå, det er mit hold. Det er fandme meget, der scorer størst end alle målene. Hvad har jeg... Ja, i de par kampe, jeg spiller nu her, jeg har scoret 5 mål, må det være, eller 4 eller 5 mål, og de andre... Resten af holdet har scoret 1 mål. Og det er en centerback. Eller højreback, var det sådan. Jeg kan godt ligesom se, hvordan statistikken ligger. Kom nu, drenge. Fintun. Tak, Duffy. Hvorfor skal jeg stå herinde? Jeg er den mindste på holdet, eller i hvert fald en af de mindste. Yeah. There's a penalty at the Stadium of Light. Alan McInally. It's a penalty for Leicester City. It's a penalty for Leicester City. Right delay as the ref clears the defenders. Big chance to score. Little step. Goalkeeper box. Straight down the middle. 5 minutes remain. 2-1. Thanks, Alan. Thank you, guys. Come on. Løb. Jeg har ikke noget energi. Løb. Hej. Jeg har ikke noget energi der. Det er da meget godt, de failede op rundt os. Ref! Aggression, du ser en nice. Oh, what a volley! Fuck, det var godt skudt det der, mand. Marshall! Hvorfor gør du det der lidt oftere, altså? Så vil jeg måske elske lidt mere, jo. Fantastisk. Intet mindre end fantastisk. Simpelthen. Ja, vi har ikke engang fået lov til at skippe den. Så fantastisk synes de målet var. Nice. Jeg kan også lige se om fejrer det hele. Det er nice. Ja, skal vi ikke sige sejren, den er hjemme nu. Jeg vil sige, hvis de kan lave comeback nu, så er de fandme også fortjent at vinde, hvis de kan få den op på uafgjort eller vinde. Du skal bare løbe, Varney. Nu skal du også være lidt aggressiv på bolden. Hold nu op med det passive pjat. Hype. Det får en el-hype. Hvorfor skal vi se på ham? Hvorfor skal vi se på Handley, ikke mig? Det er da mig, der er den kongen af mål. Smidighed plus en. Nice. Jeg får andre. Farvede vinterhandsker. Ej. 10 out of 10. Worst shit ever. Ja, the man of the match. Det er også meget godt. Det er sgu da meget godt. Ja. Lad os se. Sullivan ude i 2 uger. Jo. Det er noget pæs.
Og Leeds, shit, hvordan går det? Så vi har spillet lige mange kampe alle sammen, og jeg er 2 point efter på Sunderland, Nottingham Forest, nice. Så ja. Ja, det er i hvert fald det for den her episode, så ja, vi ses næste gang.